Hej så alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video, hvor Moller han skal bestemme min mad hele dagen. Det er det min storebror, jeg hedder Moller Styles. Så Moller han har et stort ansvar i dag, og det er simpelthen, at jeg ikke dør sult. Kommer du til at være sød, eller kommer du til at være sådan en, der man ikke kan lide? Det må jeg finde ud af. Det kan være, at det går sådan lidt begge veje i dag. Jeg har altså ikke forberedt noget, men jeg har en sjov morgenmad til dig. Hvad så? Ved du hvad, du skal have til din... Hvad vil man kalde det? Morgenmad, frokost, brunch, et eller andet. Nej, jeg vil købe rundstykker. Ja, her er dit pålæg. Det er skumfiduser. Jeg nåede faktisk lige at blive godt humør over rundstykker. Jeg troede lige, da jeg så rundstykker, at du faktisk lige har tænkt dig at være sød ved mig. Skumsvampe. Ja. Den lød bare frossen. Den er hård, der ligger også en over gulv. Hvad fanden, nu ligner det fandme. Prøv lige at fjerne to igen. Nu ligner det yver. Så hvad så, så tænk sådan noget her? Ja ja. Bum, og så skal den bare i ovnen nu. Du går klar, at jeg er pisse sulten, ikke? Jamen, du skal vise nogle flere. Au! Man kan vide, hvordan det smager ind i en rundstykke. Det finder vi ud af. Det kan være, du bliver overrasket. Det kan godt være, at jeg brækker mig. Nej! Det bliver sådan helt s'mores-agtigt. Det her, det minder mig nok mest om noget, som... det minder om sådan noget skumfiduser og kiks. Ja, præcis. Sådan helt s'mores. Tak, Molle. Ej, hvor lækker. Det var lige værre. Jeg drømte om at få s'morgenmad. Det kan jo ikke være helt dårligt, kan det det? Det tror jeg faktisk. Det undrer mig ikke, det smager godt. Vandmolle. Det er virkelig klam. Jeg tror, det har været bedre, hvis det har været skumfidus der i. Den der sådan syntetisk hindbærsmag, der er i mit rundstykke, det virker super underligt. Det var faktisk en okay bid. Jeg var heller ikke slik med. Varm, varm, varm. Så lidt adhængende. Jeg går klar, hvor nederen er mobber, det her der. Det er helt vildt. Det er mærkeligt, fordi det bliver jo sådan helt gummiagtigt og sidder tyk i. Det var morgenmaden. Tak for den. Jeg er et nøgent menneske og har brug for en magnum. Okay, så han kommer ud med enten noget fra Sunset og en Betty, eller bare et eller andet mærkeligt fra 365. Eller slik fra normal. Ja, ved du hvad, han kommer garanteret ud med mere slik. Ej, det magter jeg simpelthen ikke. Jeg magter ikke mere slik nu, jeg er sulten. Jeg er sådan reelt sulten nu. Altså, jeg vil have noget at spise! Hvad er der galt med den? Hvor vil du spise den henne? Ja, det er faktisk et godt spørgsmål. Vi finder lige et sted at spise. Godt så! Skal vi kigge på det? Er du spændt? Ja og nej. Jeg er spændt på at se, hvad det er, men jeg er ikke super spændt på at spise det, fordi... Jeg er ret sikker på, at du har prøvet alt muligt i, jeg bare ikke kan lide. Ja. Umiddelbart, der ligner det faktisk, altså på det ydre, ligner det måske noget, jeg godt kunne have valgt, fordi rødbedebrød, den har jeg valgt nogle gange. Og jeg kan dufte kajketchup. Ej, det kan jeg ikke. Jeg kan dufte kajedressing. Den ligner den ikke, den fejler noget. Nej, skulle den det? Det ved jeg ikke, skulle den det? Tror jeg ikke, der er noget i, du ikke kan lide. Nej, ikke. Nej. Ja! Jeg gjorde dig voldt nøjere an. Jeg tror, jeg lige da jeg kiggede først, der kom jeg til at se på det røde, der jeg tænkte, åh, du har puttet tomat i. Ah, nej. Men det er peberfrugt. Ja. Og så bacon og... Jeg har godt nok puttet et skive ost i, det ved jeg ikke, hvordan du har det med sådan, men... Det er fint nok. Den smager brødren. Den smager vildt godt der. Man kan godt lidt. Også helt vildt, jeg er sindssygt sulten. Også bare fordi, at jeg stod op 3 timer før du var med mig. Fordi du var sovet over dig. Og jeg sad bare sådan lidt, jamen jeg må ikke få noget at spise, før du er her. Oh my god. Og en Betty, det er så undervurderet. Det er helt vildt. Prøv lige at skrive i kommentaren, hvis I nogensinde har kastet med en pind. Jamen, jeg håber, at du blev glad og tilfreds. Det gjorde jeg faktisk der. Det er højst sandsynligt det bedste måltid, jeg får i dag. Mm. Men nu skal vi videre, så... Kobe. Vi er åbenbart blevet enige om, at vi skal have en snack. Og ja, jeg er ikke super fan af det, fordi Molle bestemmer. Så lad os se, hvad han kommer med.
Du skal nu spørge Google. Plat eller krone? Hey Google, plat eller krone? Det blev plat. Det blev plat. Det er nok lidt nederen for dig. Hvorfor? Så skal du have fine stænger. Ah! Hvorfor ligner du en, der prøver at prutte? Nå, derfor. Altså, den lugter noget mærkeligt. Prøv lige duft. Den lugter bare fine stang. Det er okay, det er bare super kedeligt, faktisk. Det kunne have været meget værre, det her. Nu, der kører vi lige et smut ud på Blasjob og lige pakker et par pakker. Jeg har ikke engang givet os noget at drikke i dag. Nej tak, det har jeg da bemærket. Vi tager lige noget at drikke, når vi kommer ud til Blasjob. Nej, skal vi have en Red Bull? Tak! Men ja, jeg tænker, nu når vi er herude, så kan vi lige så godt lige tyre en rød tyr. Tyr en tyr. Der skal pakkes nogle gel blasters. Så det får jeg lige pakket. Vi vidste ikke lige, hvad vi skulle lave, så nu er vi kørt til Fredericia og hentet Morten. Jeg har bestemt, at det guldige skal spise Morten. Nå, så kom da her! Ja, jeg flytter ind her i stedet for Morten. I tager bare bilen, jeg flygter. Så hvad skal vi nu, gutter? Jamen, det ved jeg ikke. På vejen herover, der er Moll at snakke lidt om, at vi skal prøve noget street food til aftensmad. Og ja, det er der i Fredericia. Det er der hernede i byen. Det er der også i Esbjerg, men nu er vi i Fredericia. Ja. Ej, Morten, det der, det ser lækkert ud. Ja, det gør dit ikke. Ej, Molle, det der, det ser lækkert ud. Ja, Møllner. Mørkel. Mørkel. Møllner. Ej, Kulle, det... Det ser ud. Det er mærkeligt, fordi et eller andet sted, det ser jo lækkert ud. Men der er tomat og ost, som jeg selv ville have valgt på en pizza her. Og ellers er der peberfrugt, rødløg, champignon. Jeg kan ikke fordrage champignon. Varm peberfrugt, det er bare så vandet og klamt. Og det ser godt ud. Ja. Eller ikke sweet potato fries. Jeg må jo ikke på den. Men du gik lidt sådan der må. Hvad? Det er et lille svin. Jeg er et sted, hvor jeg ikke længere er sulten. Men du kunne godt spise resten, hvis det var, at den var god. Det kunne jeg nok godt have gjort. Prøv at jeg er ved at gylpe, hver gang jeg tykker de der champignoner. Det er forfærdeligt. Jeg kender et godt sted med desserter, som jeg synes, vi skal prøve. Værsgo. Jeg er ikke engang klar over, hvad det her det er. Ingefærsøl. Altså... Hallo? Ej, jeg får lige en lækker Pepsi Max der bare. Og så får han bare sådan noget... Ja. Det smager sikkert meget godt. Ja, det smager sygt godt. Går, hold. Det går ondt i næsen. Hvad? Hvorfor går det ondt i næsen? Ej, hold. Kan du mærke, den sådan brænder efter? Ja, ikke så meget faktisk. Ej, min snørbånd er gået op. Nej, du tabte uheldigvis. Nej, for filan. Og kun lige tage resten. Jeg tror nok, jeg siger nej tak til Ginger bliver fremover, vi for helvede. Kan ikke gå dramatisk? Jeg ved ikke, hvorfor jeg går i slow motion, når jeg går. Nu sætter vi kursen mod en eller anden form for dessert. Vi er ude på en mission. Jeg har faktisk ikke nogen kone. Nej. Nå, farvel, venner. Ej, hyg dig herude, ja. Tak. Det her, det bliver så brændt. Halløj. Ej, hvad er det? Det er, er det til mig? Det er urtepotten. Det er urtepotten. Ej, det mener I. Jo, jo, det er så ulækkert. Det er is. Er det? Ja. Er det is? Jeg tror, det er chokoladeis. Jeg kan ikke kigge på det. Altså, det ser sindssygt lækkert ud, faktisk. Ved I, hvad der er i? Nej. Nej, vi er jo ingenting. Vi bestilte det bare. Vi sagde bare, at vi skulle have en urtepotten. Jamen, det var fint. Jeg har bestilt en med rømkugleis. Hvad? Ja. Og så en bueno. Italiensk nougat. Ja, italiensk nougat. Du var bestilt hvad? Jeg fik en, der hedder Kronk, og det var sådan... Jeg ved ikke om... Hvad, jeg tror, hvorfor, det var Ferrero Rocher. Det var Ferrero Rocher. Hvorfor Kronk? Trækker håndtaget Kronk. Ja, det hed Kronk. Så fik jeg chokolade eller kris. Meget basic. Jeg har aldrig helt forstået den der idé med myntebladet, fordi man putter det på. Men du kan fandme ikke æde det. Eller hvad? Jo, det kan man godt. Ja, seriøst? Nej, man kan det ikke. Se på det. Det kan man ikke, eller hvad? Jo, det kan du godt. Det smager bare meget myntet, sådan. Det er fandme en potte, det der, der. Det er sorbet. Og der er jordbær ned under, tror jeg. Eller henbær. Det er jordbær sorbet. Er det godt? Den er bare ret god. Nej, vi er fejlet. Nej, vi har ikke fejlet noget som helst. Jeg har bare valgt jo.
Okay, det er en sindssyg vanilje. Ja, det. Okay, det er faktisk en god dessert, det her. Mm. Tak. Det smager jo vanvittigt, det her. Det er god. Mm. Mm. Altså på kameraet, så er den også bare lækker ud at gå for. Det er sådan næste crisp ud her. Ved egentlig, hvad der sker, hvis man taber en småkage på gulvet? Det går en stykker. Så græder man og spiser den alligevel. Den bliver beskidt. Beskidt. Au, gulde! Røg dog, jo! Og jeg kan godt sige jer, den var faktisk... jeg kan godt sige jer, den var faktisk rigtig god. Nu skal vi ind i Netto, fordi jeg skal købe ind til Gulles natmad. Mm. Okay, jeg siger lige en ting. Jeg har valgt noget, som Gulle han skal have. Det er i den her pose. Og så har han også fået lov til at få en booster, bror mand. Og den er her. Så jeg slikker dine tæer. Ja, og så skal vi afsted. Vi skal aflevere Morten hjemme ved sig selv. Ja, for jeg er børnehavebarn, der skal afleveres. Ja. Hans mor sagde faktisk, at han skulle afleveres inden gadelamperne tændt. Den er ikke helt god, de er tændt. Så nu får jeg test, når jeg kommer hjem. Tusind tak, drengen. Velbekomme. Det han ikke ved, det er, at han kommer ikke længere end hertil. Så. Vi ses, Morten. Du skal gå hjem herfra. Farvel. Vi er nu tilbage. Vi er hjemme med mig. Og klokken er rigtig mange. Hvad er klokken egentlig? Det var ikke halv 11 eller sådan noget. Kvart i 11. 12 minutter i 11. Og jeg synes lige, du skal have en godnatsnack, inden jeg tager hjem. Vil du se, hvad du skal have, eller skal jeg lave din natmad til dig? Jeg går ud, så kan du få lov at vise til kameraet. Okay. Så vi starter selvfølgelig med sådan en her. Så skal vi have sådan noget her. Sådan noget her. Og vi skal have sådan noget her. Ja, jeg gider jo selvfølgelig ikke sige det, fordi så kan han jo høre det. Sådan noget her. Sådan en. Sådan en her. Sidst, men ikke mindst, så skal vi have sådan en her. Og nu smører jeg maden til ham. Hvad fanden er det? Men hvad har du købt? Du har 4 stykker rugbrød. Tilføjet med lidt babymos, så den bliver god creme. Så har jeg puttet 4 stykker ost på. Så har jeg puttet en sur sød chilisauce på, som jeg lige fik i munden, og den er pisse ulækker. Så har du lige lidt noget tomatpuré, lidt kidneybønner og toppen med en smiley kødpølse. Er det som hævn, at den der urtepotten ikke var klam eller hvad? Det skulle man tro. Jeg er faktisk vildt skuffet over, hvor lækker den også så ud. Altså, jeg synes da, at det ser ud. Og det tror jeg faktisk er rigtigt nok. Det ser ud. Hvad er det her? Det er sennep. Eller det er ikke sennep, det er den der chili sauce. Nå ja, der skulle også syltet rødløg i. Det havde jeg helt glemt. Jeg kunne lige se, at der ligger sådan et stykke syltet rødløg der. Og jamme stærkt. Altså sådan på din reaktion, ikke? Der virker det faktisk som om, det er det der det værste. Hvorfor smager det sådan her? Er det nede under os? Babymos. Babymos. Jeg har så klamt lige nu. Ved du godt det? Ved du godt, når man jeg har det så åndssvagt klamt. Jamen bror, det her det er også bare alt fra Netto. Der er alligevel der 7 ingredienser på. Fy for helvede. Hvad er det, der er sådan lidt sødt i det? Det der er chili sauce. Nej, for det er ikke stærkt. Nej, det er også sødt. Hvor er Molle? Det ligner altså også bare kratom. Hvor er der også klam, jeg ikke engang har noget at skylde med. Altså, det er simpelthen tykker sådan et øllebrød eller sådan noget. Så er jeg ligeglad med, om jeg måske bliver en lille smule sulten senere. Jeg skal ikke have mere at spise i dag. En lille bitte bid. Hvad med? Molle! Molle! Hold kæft, der er mange smage. Ja, det er ikke vildt. Det smager helvedes til. Først med rugbrød, så var det bønner. Så kunne jeg smage det der hakket smag, eller? Og jeg tror, det var det. Nu er det bare sådan en blanding af alle tre. Det har været halv i dag. Jeg har været okay med dig, men jeg har også været lidt svin. Ligesom. Molle, ja? Tak for mad. Tak fordi I har set med. Like, hvis vi skal gøre det igen. Abonner hernede. Abonner på Molles kanal. Så ses vi forhåbentlig i den næste video. Og indtil da, så... Peace out! Så fik du lige den med, også? Yeah.